Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Primigi. Her har vi fat i en super fin lille kondisko, lavet i rosefarvet ruskind, og så er der ellers glimmer på her, både rosefarvet glimmer og sølvglimmer. Den vejer næsten ingenting, den har nogle letvægtsåler nedunder. Sålerne er også enormt bløde og fleksible, og selvfølgelig stødeabsorberende. Den er nem at komme i med velcro-rem her, og der er elastiksnøre her, så den er bare lige åben og komme ned i. Alt indvendigt er lavet i lækkert blødt skind. Skoen her er lidt til den store side, skal man lige blive opmærksom på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.